til 33,8. Den stiger meget, meget langsomt i fart, men det er fint nok. Nu kører 50. Så, der er lang vej nu. Så, jeg vil lige gør det færdigt derop, fordi om lidt, så er der altså de sorte vikinger på det her. Lige ved lens og tage noget mere cola. Kør den 35. Det er fint nok, lad den bare køre op på 98 minutter. Kan optage til, ja, til 120 minutter. Så vi har 20 minutter nu, og skal vi skifte til mit actionkamera. Jeg ved ikke, om vi kan nå at komme helt ned. I hvert fald det andet, der andet kan skifte sig til det der lille actionkamera der. Det kan du så optage en halvanden time med det. Så. Og så er der så storm på det her igen, jo.
Så er jeg tilbage. Jeg skal også lige holde øje med, at den ikke taber vognene. Jeg vil lige kigge tilbage. Der er vognene stadig på her. Den skal lige regne lidt, inden vi klikker tilbage. Så alle vognene er der nu. Så det skal man altså ikke gøre for mange gange, fordi den kan nærmest crashe det her. Så må du være med at gøre det og holde øje med linjen her. Men der er så mange vogne på, jeg kan ikke se det. Jamen jeg kan ikke se, hvis det sidste, der er 50 vogne, der er røget af. Jeg kan ikke se, jeg kan godt have vognene med ned. Alle godsvogne, fordi jeg kan godt se, om man kan komme op igen med de der 313. Jeg tror lige, jeg vil klippe min eyelids. Optaget 105 minutter, så vi har et kvarter tilbage. På det her kamera, så skifter jeg bare til mit actionkamera.
fik jeg klipper dig og får til ryggen igen. Det er sku 36, og de ligger vildt min ryg. Der er lang, lang vej nu. Jeg har gemt den, har sæbet og den sæben ikke gør noget, kører sporet og kører ind igen der. Det er derfor, jeg bare kører lige ud her, der er lang vej nu.